Du lytter til Kulturkultisterne. Ja, og i dag der byder vi så velkommen til en mand, der har lavet lidt af hvert. Han var med til at bringe stunts til Danmark. Han er engang blevet korsfæstet i Filippinerne. Og så er han stået bag adskillige spillefilm. Den mest berømte var Kina spiser de hunden. Og så nu om dagen har han lavet en masse dokumentarprogrammer for blandt andet DR. Velkommen til Lasse Spang Olsen. Tak skal du have. Men i dag, Lasse, der skal vi jo ikke lige snakke om din store film, og vi skal da ikke snakke om din nye dokumentarfilm. Vi skal jo egentlig snakke om nogle af de film, du har lavet, der ikke er gået super godt, med særlig fokus på... Hvad siger du? Det er meget pinligt. Vi sætter pris på, at du gerne vil være med til det alligevel, selvom det er to film, der du måske har lidt komplicerede følelser i forhold til. Ja, men det kan også være, det bliver lidt sjovt at snakke om den der. Det satser jeg på. Ja. Super. Ja. Men det startede ind med, at der er en lytter, der har skrevet ind til os med forslag, om vi skulle lave et afsnit om den sidste rejse. Jeg har beskeden her. Hej, kan kultisterne ikke lave en anmeldelse/analyse af den sidste rejse fra 2011? Det er en glemt juvel dansk film, som fik elendige anmeldelser og få biografbesøg. Men efter min mening kun fordi, at FN Novigård og Jacob Haugaards sædvanlige fans og anmeldere ikke kunne forstå, fatte, fange eller acceptere, at denne film er noget helt, helt andet end deres sædvanlige hyggekomik, har en af vores lyttere skrevet. Hvad tænker du om det, Lasse? Jeg synes, det er, at I har nogle virkelig kloge lytter. Hvis de alle sammen var lige så kloge, så burde deres program være meget større. Ja. Og det er faktisk rigtig set på mange måder. Man kan så spekulere på, hvorfor vi valgte at lave film, men det er jo noget helt andet. Men jeg synes faktisk, der er noget rigtigt i den betragtning. Ja, og det er jo også netop, det er jo en film, som har måske en skæv målgruppe, og det kommer vi lidt tilbage til senere, men hvad tænker du om det, Lasse? Er det helt forkert? Nej, det er fuldstændig rigtigt. Den har en ikke eksisterende målgruppe, og sådan skal man jo ikke lave en film. Men intentionerne bag ved den, som lytteren også skriver, var faktisk anderledes, og er på sin vis også lykkedes et langt stykke hen ad vejen. Jeg tror rigtig mange af de mennesker, som ikke bryder sig om den, de har faktisk ikke set den af gode grunde, fordi altså folk, min omgangskreds for eksempel, de kunne ikke drømme om at gå ind og se en film med Jacob Haugaard og Finn Nørbygaard. Altså, de kunne ikke drømme om det, men de ved på den anden side heller ikke noget om det, og de ved heller ikke, hvad potentiale der er i det. Jeg ved ikke, om vi skal begynde at snakke om den allerede nu, eller har du nogle spørgsmål, vi skal gå ud fra? Vi har to spørgsmål, og så hopper vi ud i din film. Først, angående sådan anmeldelser generelt, så vil vi gerne høre, hvor du hvad vil du sige, hvor stor vil du sige, at de er fylder i filmverdenen, og sådan, hvilken vægt føler du personligt, man skal lægge på i dem, i forhold til de film, man vælger at se, for man kan jo sagtens se en film, man elsker, og fuldstændig uenig med anmelderne. Hvad tænker du om det? Jeg tror, anmeldelser har en afsindig stor betydning. En virkelig, virkelig stor betydning. Det er jo desværre ikke rigtigt sådan helt ensrettet, om det er de gode film, der får gode anmeldelser, og dårlige film, der får dårlige anmeldelser. For hvad er en god film? Altså en god film, er det en, som der er rigtig mange mennesker, der ser, og rigtig mange mennesker, der nyder, eller er det filmkunst? Og det er der, hvor det nogle gange kan clashe lidt, fordi selvom jeg guderne skal vide, at der er nogle anmeldere, jeg virkelig, virkelig føler mig frastødt af, og som jeg synes er virkelig irriterende, så er de fleste danske anmeldere, på de store medier i hvert fald, de er rigtig dygtige til deres arbejde. Og de ved en hel masse om, hvad de snakker om. Så selvom man nogle gange kan blive meget, meget fornærmet på dem personligt, hvis man får dårlige anmeldelser, så kan de jo et langt stykke af vejen godt have ret, desværre. Men det har en meget, meget stor betydning, og jeg har været ude for, at det er en af de film, vi skal tale om nu, at de på grund af ikke at kende forudsætningerne for det, de skriver, kan ødelægge rigtig meget for en films liv. Og det er jo ikke meningen, fordi de fleste går jeg ud fra i Danmark vil jo gerne have, at folk går i biografen og ser en film, hvis den ikke er ødelæggende for de mennesker, der skal se den. Hvis det er en okay, god film, så handler det vel om, at statens penge ikke er blevet smidt direkte ud af vinduet, men at børn for eksempel kan få noget ud af det i efterårsferien og se den. Og der kan anmeldere og deres personlige holdning til nogle personlige mennesker, der har lavet den her film, med det, der mener jeg selvfølgelig mig, måske farve en anmeldelse, så den i virkeligheden bliver en lille smule uprofessionel. Det er i hvert fald det, der har været min personlige oplevelse nogle gange, at det er mig, der bliver anmeldt, og ikke i min film. Og det er lidt irriterende, fordi jeg på det tidspunkt, jeg lavede dem, var en person, som folk kendte for nogle andre ting,
Og så skal man høre om det i en anmeldelse. Det gør man jo ikke, hvis det er en instruktør, du ikke kender. Så tænker man, hvad er filmen, og hvad indeholder den, og hvad gav den mig, da jeg så den? Der er ikke en eneste af mine anmeldelser af mine film, der ikke har handlet om mig. Og det er jo noget pjat, for jeg skal jo ikke anmeldes. Nej, det er jo netop værket, der burde sidde for domstolen. Eller, det er jo en form for domstol, kan man sagtens sige. Det må de anmelde lige så godt eller skidt, som de har lyst, men det er virkelig irriterende, at min person skal hives frem, bare fordi jeg har stået bag kameraet. Ikke? Ja. Ja. Og for nu at gå i gang med vores første eksempel her. Den sidste rejse fra 2011, som du lavede med Finn Nørbegaard og Jakob Haugaard. Det er jo lidt usædvanligt film, snakker vi om. Hvor ideen til den her film, hvor opstår den henne? Den opstår meget, meget, meget langt tilbage, fordi jeg var fotografassistent på en serie på DR, der hed Ja Dak i 80'erne, som handlede om to buskontrollører, som var to unge mennesker, der hed Jakob Haugaard og Finn Nørbegaard. Der var de helt ukendte andre steder end i Aarhus i hvert fald. Og de kom så pludselig i, jeg tror det var Kanal 22, eller de her store lørdags sendefladeprogrammer, som hele Danmark så dengang, for der var kun én kanal. Så de blev fra den ene dag til den anden mega landskendte. Og der havde jeg jo været med til at optage det her, sammen med et fordrukkent, træt Danmarks Radiohold, som egentlig bare ønskede sig hen, hvor peberet gror. Men jeg var 18 år og synes, at de var helt sindssygt sjove. Jeg kan huske, at jeg fortalte om det inden, hvor det var kommet i fjernsynet. Der var ingen, der forstod den form for humor. Fordi ligegyldigt, om det i dag virker meget, meget klodset og gammeldags, så var det dengang nyskabende. Altså det var lige så nyskabende, som mandrilaftalen blev det senere og så videre. Det kan lyde underligt, at man fremhæver en humor, som er i mange øjne plat og sådan noget. Men dengang var humor bare noget helt, helt andet. Det var slet ikke noget, man var vant til at se i fjernsynet. Og på mange måder virkelig nysgerrigende. Og da vi havde lavet den her serie, var vi blevet gode venner, og så tænkte jeg, at det skal vi kræfte, vi skal lave en biograffilm. Så jeg gik til en af mine gode venner, som senere, nogle år senere, producerede i Kina Spiser de Hunde sammen med mig. Han havde lavet en masse spillefilm tidligere, så jeg tænkte, det var det rigtige sted at gå hen. Og der fremskrev vi så sammen med Jakob og Finn, filmen, der kom til at hedde Jydekompaniet. Og det er en kæmpe lang og trættende historie om, hvorfor den ikke blev realiseret på det tidspunkt, men det blev den på sin vis også, fordi Nordisk Film i bedste gangsterstil stjal den. Jeg fik lov til at være med og blev så fotograf på filmen i stedet for instruktør. Og en tidligere folkekomedieforfatter derudfra skrev det sjoveste af den ud og skrev nogle utroligt platte scener ind i nogle af scenerne i stedet for, og så blev det til Jydekompaniet, som blev en kæmpe stor succes. Og det gjorde virkelig ondt på mig, fordi den kunne være blevet en virkelig nyskabende film. Nu blev det bare en sjov folkekomedie. Men den kunne være blevet virkelig sjov. Men de brugte ikke det potentiale, der var i Jakob og Finn. Så lavede vi Jydekompaniet 3, som efterfølgeren til den, hvor de heller ikke brugte det. Der brugte de det faktisk endnu mindre. Og det blev endnu mere plat og tåbeligt. Og siden dengang, det er jo enormt mange år siden, der har det ærger mig, at man ikke brugte Jakob og Finn til det, de egentlig var. Der skete sådan en hel masse ting med dem, og de røg ud og blev sådan nogen, som man købte på en tankstation, hvis man virkelig ikke vidste, hvad man ellers skulle give et eller andet barn i gave, så købte man en kassettebånd med Jakob og Finn. Ikke? Og det blev virkelig trash, og der skete alt det med Finn og Stein Bakker og pengene, hvilket egentlig bare gjorde dem som personer endnu mere interessante, synes jeg. Så jeg tænkte, at der var gået rigtig lang tid. Hey, lad os lave en film, hvor vi tager udgangspunkt i det, folk tror, de er. Hvad de jo slet ikke er i virkeligheden. Men folk tror, at Jakob er den her kvartfæring, der kan åbne alting med en skruenøgle, han altid går rundt med i sine værkstedsbukser. Og Finn er en egoistisk, pengegrisk, selvisk fyr, der mindre med komplekser. Og det er på ingen måde, som de er i virkeligheden. Men det er ligesom det ry, de havde fået. Finn havde lavet nogle meget platte shows, hvor han nærmest havde siddet og læst op af en vittighedsbog, og Jakob er jo tosset Jakob på mange måder, elsker, men også uberegnelig. Så jeg tænkte, vi tager de karakterer, som de fleste mennesker tror, de er. Og så laver vi en film med Kina Spiser de Hundehumor. Fordi det forventer man kraftedme ikke. En film, hvor de skyder og gør de ting, som har været sjov i nogle af de andre film, jeg har lavet, men med de to som karakterer i det karakterunivers, som folk forbinder dem med i forvejen. Det tænker jeg, det kunne være skidesjov. Det vil give dem et helt nyt publikum, fuldstændig uden sammenligning kvalitetsmæssigt, men lidt ligesom da Tarantino tog fat i John Travolta. Ja. Det er lidt det samme. Eller hvis man sagde det på dansk grund, så kan man sige, at Ole Borndal så Ulf Pilgaard og brugte ham i Nattevagten. Ikke? Ikke fordi jeg synes, at jeg skal sammenligne Den Sidste Rejse med nogle af de film, som på mange måder bliver noget bedre. Men det er i hvert fald noget sjovt ved at gøre noget, folk ikke forventer.
Sjovt nok kunne vi ikke få den finansieret nogen som helst sted, og folk blev skrinet væk, når vi sagde, at vi ville lave den her film. Men jeg blev ved med at tro, at det var en god idé, hvilket var absolut 100% forkert, fordi det giver jo sig selv for helvede, at vi satte os jo pladask mellem to stole. Altså så meget mellem to stole, man overhovedet kan sætte sig. Fordi Jacob og Finn har faktisk den dag i dag, og havde det også, da filmen kom frem, et ret stort publikum, især i Jylland. Der er folk, der elsker dem. De synes, Jydekompagniet var nogle virkelig gode film. Så har Kina spiser de hundesegmentet, som jeg har lavet film for, og som især Anders Thomas har lavet masser af film for. De har, det er jo et kæmpestort publikum, der altid gerne vil se folk blive skudt i knæet. De hader Jacob og Finn. De kunne ikke forestille sig noget af det. De har sandsynligvis ikke set Jydekompagniet. Jeg kunne ikke drømme om at se det, men de hader de så. Så ingen af publikummerne, der egentlig var til den her form for humor, kunne drømme om at se filmen. Jydekompagni-elskerne, de ville kræfte mig ikke se en film, hvor de var nøgne og badet og ryger hele tiden og tager stoffer og sådan noget. Og Pekina spiser de hundepublikum, jeg synes jo, det var yndigt med de to af gamle nisser. Ikke? Så ingen så filmen. Altså, decideret ingen. Og der er faktisk nogle skide sjove ting i den film, og de spiller, især Finn Nørbegaard, han spiller virkelig godt i den film, og de er så selv udleverende, og der er mange ironiske ting, som henviser til ting, som de fleste mennesker nok ikke ville have lyst til at snakke om deres eget liv, men på mange måder synes jeg, det blev virkelig, virkelig vellykket. Men det må jo nok karakteriseres som en ekstremt dårlig film, eftersom den har lavet til absolut et ikke eksisterende publikum, og det skal man ikke gøre, når man laver film. Ja, jeg synes netop også, den har helt sikkert nogle sjove ting, især sådan, når de bliver skudt i midten. Jeg synes altid, det i midten af filmen er de bedste ting, der ligesom sker. Men det her med, du snakker om det i midten mellem to forskellige stole, det bliver også visualiseret perfekt i filmen, synes jeg, at det ligesom er en squashbil, der ligesom kører dem ned, og de bliver sprunget i luften. At det er jo mødet mellem de her to meget forskellige verdener. Ja, så skal du tænke på, at den er lavet for noget, der svarer til halvandet afsnit af Badehotellet. Ikke? Altså, vi har lavet den for ingen penge. Ja. Det er jo ikke et hæderstegn, eller noget, der fremhæver en god film, men det er måske mest tak som en slags undskyldning for, at vi ville faktisk godt have lavet den federe, men det kan man ikke. Det er bare så pisse dyrt at lave en film. Ikke? Ja. Så nogle af de ting, som gør nogle gange, at man kan få lov til at redde nogle ting, eller få noget til at fungere lidt bedre, det havde de ikke råd til. Og der vil man jo så nok i efterrationaliseringens tegn sige, jamen, skulle vi så overhovedet have lavet den? Og det kan man jo godt sige, nej, det skulle vi måske nok ikke. Men det var en enormt fed proces at lave den, og hele vejen igennem filmen tænkte jeg, at det her det bliver godt, fordi de fungerer virkelig godt. Jeg synes faktisk, de spiller rigtig godt. Og de gør i hvert fald det, som jeg synes, de skulle have gjort i Jydekompagniet, men som vi ikke fik lov til at lave dengang, fordi det blev en folkekomedie. Ja, ja. At dengang blev det for bredt. Altså, vi skulle bare have lavet den for 30 år siden. Ja. Ja, så kan du være, at det var det, Finn og Jacob, de var kendt for nu at lave den slags film. Ja, det kan jeg godt se, at så havde man etableret noget helt andet. Men det gjorde, at ingen af dem tager nok den slags eksperimenter igen, som egentlig for dem, især for Finn faktisk, var ret modigt gjort. Ja. Så hvis han skal lave noget igen, så tror jeg, det bliver mere måske til hans gamle publikum. Fordi det ved man virker. Og det bliver så ud mig. Har du helt, nu den sidste spillefilm, du har instrueret, det er det noget, du prøver at give dig i kast med igen på et senere tidspunkt, eller du tror, du får muligheden for igen? Jeg havde en enorm dårlig oplevelse med den sidste film, jeg lavede, og blev simpelthen så træt af at lave spillefilm, fordi det er så stort et arbejde, og jeg er ikke specielt interesseret i at tjene penge, og tjener faktisk også utrolig lidt i forhold til, hvor meget jeg arbejder, men jeg gider ikke at blive ydmyget, jeg gider ikke spille min tid. Og meget af det med at lave en film, især hvis det er en dårlig film, det er decideret spild af liv. Fordi at lave en spillefilm for en instruktør, det tager minimum halvandet år, som oftest længere. Og det meste af det halvandet år er faktisk ret hårdt arbejde, hvor man kæmper og skubber en meget, meget stor, kæmpestor, glat, rund klippesten, smurt ind i brun sæbe, op af en meget, meget stejl bakke. Og oftest får man jo den der kugle ned i hovedet undervejs flere gange, indtil man til sidst får skubbet den sådan kvartvejs op, og så er filmen færdig. Og så får man bank af alle, der ser den, fordi de synes, at man skulle hellere gå hen mod pebergrå, og man har fornærmet hele Danmark ved at lave den her film, som man faktisk har kæmpet for at få lov til at lave, og man laver ikke en spillefilm for sin egen skyld. Altså, det er der måske nogen, der gør. Jeg kender ikke nogen, der laver en film for deres egen skyld, fordi det er ikke noget, man får noget ud af selv. Det er i Danmark ekstremt dårligt betalt. Det er langt fra morsomt.
og det er helt sindssygt hårdt arbejde. Så hvis man laver en film, så er det fordi, man synes, det er nødvendigt, eller fordi man tænker, den tror jeg, folk vil være glade for at se i biografen. Jeg får ikke noget særligt økonomisk ud af, at folk går ind og ser den i biografen. Hvis der er mange mennesker, der ser en film, så får man måske en lille bitte smule mere, men som regel ikke, fordi støttesystemet i Danmark er lavet sådan, så det favoriserer dem, der har produceret filmen. Altså en filmproducer kan nemt løbe afsted med 15-20 millioner kroner ned i lommen, før dem, der rent faktisk har lavet filmen, får en krone. Og som regel kommer der ikke mere, når de penge er kommet ind. Så det vil sige, at filmproduceren, der har lavet den, kan godt tjene nogle penge på det. Men dem, altså os, der laver filmene, vi tjener ikke noget på det på den måde. Så det er ikke for pengenes skyld, man laver en film. Nej. Så man har kæmpet hårdt for at lave en film igennem måske 2 år i sit liv, og ikke set sine børn særlig meget, i hvert fald i et helt år. Og man bare får lort i hovedet bagefter, så tænker jeg, det gider jeg kraftedeme ikke, mand. Det er meget sjovt at lave dokumentarfilm, hvor man kan gøre ting, man er nysgerrig på, og man kan gøre det mere eller mindre alene, eller sammen med nogen, som man arbejder tæt sammen med i et stykke tid. Det film, der bliver vist i fjernsynet for et publikum, der er 3-4 gange så stort som selv en god biograffilm, det er 100 gange skækkere og meget mere givende. Og når man har gjort det, beskæftiget sig med et eller andet emne i 3-4 måneder, så er filmen færdig, så er man heller ikke interesseret i det mere så meget, som man var i starten. Så har man ligesom fået dækket sin nysgerrighed ind på det, man har fået det at vide, man gerne vil, og så kan man lave en ny. Det er 100 gange skækkere, synes jeg. Lige nu, altså jeg kunne virkelig godt tænke mig at lave en spillefilm igen på et tidspunkt, men ikke noget af det, som jeg får heller ikke lov. Altså, jeg har et institutets forhold til mig, filminstitutets forhold til mig, og det er dem, der skal betale. De skal i hvert fald give nogle penge, for ellers kan man ikke søge penge andre steder. De har sagt, altså de har skrevet sort på hvidt, at jeg får ikke støtte. Jeg skal ikke regne med at få støtte af dem. Så det regner jeg så heller ikke med. Nej, okay. Men fedt, at du får lavet nogle dokumentarer også, når det i virkeligheden er det, der siger der meget mere nu om dagen. Ja. Jeg tror, vi kan direkte over til en anden film, som nok er også den, jeg er meget mere spændt på at tale om. Det var, ja. Da vi fik det her lytterforslag om at lave et afsnit om Den Sidste Rejse, så havde vi skulle lige finde ud af, at vi vinkede den og sådan noget. Men så indså jeg, at du selvfølgelig også har lavet Jolly Roger. Og jeg ved ikke, om du er bevidst om det her, men den har fået lidt en kult status blandt vores generation. Fordi det er så mærkelig en film, og man har set den som barn, og det er ikke alle forældre, der har været særlig vilde med den, men når man har set den som barn, så vokser man op med den og husker den, men kan aldrig helt finde den og sådan noget, fordi den har været så svær. Altså sådan, den eksisterer kun på DVD. Vi har været ude og købe den på DVD for at lave det her afsnit og sådan noget. Okay. Og det er jo en bizarre mærkelig film af kombination af, at der er jo lidt børnesørgerfilm, men der er også noget satire op i himlen, og der er en blæksprut, der kontrollerer fremtiden og sådan noget. Og jeg har en ven, jeg fortalte, at vi skulle lave det afsnit, og så i sidste uge, der har jeg en ven. Det er en ven, der er ved at skrive en PhD i litteraturhistorie, det her. Og siger, ej, den elskede han, men han sagde også, at han kunne ikke huske helt, da han blev teenager, der havde han let efter noget her. Han kunne ikke huske, det var en dansk produktion, fordi den var så mærkelig. Han havde bildt sig selv ind med dobbet og sådan noget. Og han havde været ude og sådan købe en masse B-film med sørøver på DVD og sådan noget, for at prøve på at opspore den. Fordi den er sådan havnet et mærkeligt sted, det er sådan noget, man har set som barn, og så kan man, det der billede af den der blæksprut og sådan noget, bare brændt sig fast i hjernen på en, men man kan ikke, altså fordi den er forsvinder igen, fordi den er bare på DVD, og så den er aldrig kommet på Netflix og sådan noget. Nej, det glæder mig at høre, det anede jeg ikke, det du siger der, jeg troede, det var fuldstændig glemt, men Men den er den her sådan mærkelige, altså man har, der er en eller anden fascination, det har mig og flere af mine venner virkelig af den, at det er sådan en spøjs, virkelig spøjs film, men jeg vender tilbage til den, jeg tror jeg har set den 2 gange, efter jeg var barn, faktisk. Gud, det er helt vildt, du må være en af dem, der har set den mest i hele Danmark. Jamen, det kan jeg sagtens være i hvert fald. Jeg har også flere kollegaer, der som også har sagt, at hvad var det for en film, og den vil lige, den, altså... Jeg har selv været forelsket i den, kan jeg huske. Jeg husker, min mor, hun forbød mig for at se den igen, efter de 2 gange, jeg har set den. Fordi så havde de jo siddet i stuen, og vi havde spist en eller anden pizza fredag aften, og så havde de sagt, okay, nu slukker vi for det her, bum, og så måtte jeg ikke se den mere. jeg tror virkelig også, at det, der er med den, er, at den måske ligner, i hvert fald på plakaten, at det er sådan far til 4, men med sørøver, eller sådan noget. At det er sådan en familiefilm med sørøver, og så kommer man ind i den, og så er det noget... helt, helt andet og langt mere skørt. Lasse, hvad er det første, hvis nu har du så lige sagt en masse ting selv, som måske ændrer, hvad du vil komme i tanke om, men hvad er det normalt, du ville forbinde med Jolly Roger, hvis du husker den? Det er totalt ambivalent. Jeg forbinder 180 grader forskellige ting med den film, fordi jeg skrev den til min datter, der var meget lille på det tidspunkt, og hun var 2,5 år, og jeg
Jeg skrev den, synes hun, sammen med hende. Vi udviklede den som en godnathistorie sammen, og det er sikkert også derfor, at den er så mærkeligt lang og fjollet, og det var der jo enormt meget kærlighed i. Jeg var helt sindssygt gode venner med Kim Botny dengang, som også havde små børn, og som han elskede, og han skulle lave noget, som var fyldt med kærlighed og sådan familiefølelser og redde verden-agtigt. Det havde jeg fandme aldrig prøvet før. Altså, han havde ikke lavet andet end at skyde folk i knæet. Så der var meget sådan glæde og kærlighed over at lave den, egentlig. Og så blev den jo færdig. Og så skete der det, at jeg tror, det var 14-10 dage, inden den skulle i biografen. Vi havde fået efterårsferien alene. Mere eller mindre alene har din børnefilm ud i efteråret. Så er lykken gjort, fordi så på den uge kan der være 50-100.000 mennesker, der ser filmen, og det er sådan set det, der skal til. På det tidspunkt var potentialet for en børnefilm, at man over 30.000 skulle se den. Ellers var det en fiasko, ikke? Så skal den i biografen, og den var støttet af både det danske og det svenske filminstitut. Og så pludselig så står der i Politikken, at de to filmkonsulenter fra Filminstituttet frasiger sig filmen og kalder den en stor fiasko. Og det bliver der selvfølgelig en masse avisskriverier omkring. Og fordi jeg var kontraktbundet, så måtte jeg ikke udtale mig om det. Det står i min kontrakt. Så jeg måtte ikke sige noget, når der var nogen, der ville spørge, om det var rigtigt. Men konsulenterne sagde, at de ikke havde fået ben til jorden, og de syntes, det var en lortefilm, som de ikke ville skrives på. Og det er jo sjældent, det sker, heldigvis, fordi Filminstituttet har jo selv via statens penge, altså vores allesammens penge, givet en masse millioner til den her film. Så det er ikke så godt, hvis de på det tidspunkt frasiger den. Det skal man helst ikke gøre. Men når vi gør det sådan en uge inden premieren, så er det ligesom for sent. Det vil sige, den havde en uges tid til at leve under navnet fiaskofilmen, den store fiaskofilm og skandaleproduktionen og sådan nogle ord. Og jeg kunne ikke sige noget til det. Og producenterne valgte en strategi, hvilket måske var fornuftigt, der hed, at de bare ikke udtalte sig om det. Så det var kun kritikken og så medierne imellem, der fik lov til at køre det her mediestorm op til efterårsferien, hvilket jo betød, at den var rimelig død, da efterårsferien startede, og man så har den her uge. Selvfølgelig til instituttet. Det tog en uges tid eller sådan noget før. Det gik op på Filminstituttet, hvad der var sket. Så fyrede de selvfølgelig de to filmkonsulenter, fordi det er jo vanvittigt, at de går ud og frasiger sådan en film. De kunne bare have sagt det undervejs. De havde set filmen, selvfølgelig og godkendt den. Og så en måned efter, de har godkendt den, så går de ud og siger det her. Det er jo vanvittigt. Men de blev fyret og alt sådan noget, men der var efterårsferien jo forbi for længe siden. Det vil sige, den fik en virkelig dårlig start. Og det har jeg ikke kunne undgå at smide af på mig. Og det er en af grundene til, at jeg har et dårligt forhold til Filminstituttet i dag, på trods af, at de filmkonsulenter selvfølgelig blev fyret for mange, mange år siden. Men Filminstituttet var ikke så glade for det, for de fik en enormt dårlig omtale, og jeg fik en eller anden mærkelig grund et ry for at være virkelig besværlig. Hvilket jeg faktisk ikke synes, jeg er. I hvert fald ikke over for dem. Men jeg følte mig virkelig dårligt behandlet, og det har, altså, jeg har ikke været til det eneste møde på Filminstituttet siden, det her det er jo 20 år siden, ikke? Hvor de ikke på et tidspunkt har sagt, hvis vi skal gå ind i den produktion, så gider vi ikke en ny Jolly Roger. Men det var jo dem, der lavede Jolly Roger-balladen. Altså, når man tænker på Far til Fire og Min Søsters Børn og alt muligt andet lort, som hver eneste år bliver spyttet ud for Filminstituttet, som er uden idéer, som kun er lavet så åbenlyst af kommercielle årsager. Hvis de kan få lov til at leve, hvorfor fanden kan den... Jeg giver dem fuldstændig ret i, at der er mange ting i Jolly Roger, der absolut er mislykkedes, og som jeg kunne have gjort meget, meget bedre. Men det er en meget bedre film end Min Søsters Børn. Og det er meget mere eksperimenterende og modigt lavet, fordi der er nogle sjove idéer i den, som måske er dårligt udført. Og som, hvis en anden instruktør havde lavet den, så tror jeg måske, den var blevet mere vellykket, fordi jeg var så forelsket i mine egne idéer, at jeg måske ikke udførte dem særlig godt. Men den har noget originalitet, som den ikke har fået kredit for, og det synes jeg er synd. Så derfor så har jeg to forskellige slags følelser med den, fordi det er måske også derfor, de dårlige følelser fylder så meget, fordi det er lidt som, hvis nogen fornærmer ens barn, eller sådan noget. Ja. Jeg har lavet den til min datter, og synes, at den var virkelig god og sjov, og så får man det at vide, som er ret uretfærdigt, synes jeg. Jeg synes virkelig også, jeg synes faktisk, den har nogle ret vellykkede del. Den har også sine problemer. For eksempel segmentet i helvede, synes jeg, er virkelig sådan velproduceret. Og hvor de står i der i ventelister, og der er 500 numre endnu, og julemanden er i helvede og sådan noget. Altså det er vildt. Altså, men den er måske også bare for utraditionel til dansk film. Især i den tid dansk børnefilm. Altså jeg tror, at hvis man så skal gå tilbage og sige, hvad man skulle have gjort anderledes, en ting,
der var der er usundt i en produktion, og det var jo mig selv selvfølgelig, der prøvede at trumpe det igennem, men jeg fik også lov, og det skulle jeg nok ikke have fået lov til. Det var, at jeg både skrev den og instruerede den og klippede den. Det vil sige, de mange fejl, der kan være i et manuskript, der altid er et manuskript, de bliver jo ikke rettet op af instruktøren, som så det med andre øjne. Tværtimod, de bliver måske endda forstærket. Og når der så kommer klipper på, der kan sige, nu skal jeg eddermame sørge for at redde det her dorte projekt, så var det den samme person igen, ikke? Som bare gjorde de fejl endnu værre. Og det er usundt for en produktion, og det er jo et udslag af storhedsvanvid, og så fordi producenterne var, ja, i virkeligheden var de jo søde nok, at de lod mig gøre det, for jeg ville det helt vildt gerne, men det ødelagde nok filmen lidt. Ja, men du siger, du har ikke tidligere været bevidst om, eller sådan, du har ikke mødt nogen, der ligesom har nævnt den for dig, der husker den fra deres barndom. Kun som skandaleproduktionen, men de fleste, der har snakket om den som fiaskofilm eller skandalefilm, har faktisk ikke set den. Meget okay. Få mennesker, altså, den blev set af, jeg tror, den blev set af 100.000, på trods af den virkelig hårde medfart, den fik. Og det var cirka dobbelt så mange, som der normalt så en børnefilm på det tidspunkt. Fordi hvis den skulle have været en fiasko, skulle den have været helt nede under 30.000. Ikke? Noget over 102.000 eller sådan, tror jeg, så den. Men det havde jo nok været mange flere, hvis vi havde fået lov til at leve lidt i efterårsferien, uden at blive kaldt fiaskofilmen. Ikke? Ikke dermed sagt, at der ikke er, at det ikke måske er en dårlig film, men den er lige så god som de andre børnefilm, der var. Ja, jeg synes bedre. jeg har ikke andet end kærlighed for den film. Nej, det er godt. Jeg synes simpelthen, den er så skøn, og det der med, det kan godt være, at det var en anden tid. Der er selvfølgelig nogle emner, som altså, nu, inden for de første 5 minutter, så bliver der smidt ordet fuck, tror jeg, af ham med amerikaneren der. Men det var en anden tid, og jeg synes bare, det der med, at den prøver nogle ting af, og den er lidt absurd, og det ser man jo også i nogle amerikanske børnefilm, at så bliver der leget med nogle temaer, som måske kun de voksne forstår. Men ja. Det kan stadigvæk være en succes i form af, at børnene kan forstå det overordnede handling, der sker i filmen, ja. Og stadig kan synes, det er sjovt. Den har et alt for langsomt tempo, synes jeg, når jeg ser den i dag, men det er jo, det skal man snakke med klipperen om, eller instruktøren, eller manuskriptforfatteren. Det er fjols. hvis du selv skulle pege på en god ting og en dårlig ting for filmen, hvad skulle det så være? Roger Lee Roger? Ja. Jeg synes, at selve handlingen i den er skæg, fordi den leger med ideen om, at fremtiden bliver stjålet. Det er faktisk noget, jeg har brugt senere også i andre sammenhænge, for jeg synes, det er enormt spændende, det der med, at det mest værdifulde, man har, især som barn, det er jo fremtiden. Så hvis der er nogen, der tager fremtiden, det er det værste, der kan ske. Og der er virkelig noget at kæmpe for. For du kæmper jo slet ikke for dig selv, du kæmper for alt. Det er det vildeste, der kan komme på spil. Og der synes jeg, den leger med nogle ting omkring religion, som jeg faktisk aldrig har hørt, for der er ikke nogen religiøse, der nogensinde har været super over den, hvilket jeg er lidt skuffet over. Men den leger med nogle meget sjove ting. Der kommer faktisk også med nogle bud på, hvorfor det er, som det er i forhold til vores religion og vores kultur. Men det kræver selvfølgelig, at nogle mennesker ser den, før de kan blive sure over det. Og det er måske derfor, der ikke er nogen, der har brokket sig over det. Men det synes jeg fungerer godt i den. Jeg kan ikke begrænse det til én ting, hvis jeg skal sige, at jeg synes er dårlig ved den. For jeg synes, der er rigtig mange dårlige ting ved den. Men som jeg, ligesom jeg sagde før, vil bebrejde instruktøren, manuskriptforfatteren og klipperen for, fordi det kunne man godt have rettet op på meget af det. Så lider den jo under, især i dag, at computergrafikken var helt ny på det tidspunkt. Det var virkelig noget, man lige var begyndt på, og noget, man kun havde råd til meget, meget lidt af. Og så var den helt grunden til, at den overhovedet fik lov til at gå i gang, var, at vi havde fået spons af et rejsebureau til at optage den i den Dominikanske Republik, hvor der faktisk findes et rigtigt sørøverskib, der hedder Jolly Roger, som vi havde fået lov til at låne gratis. De brugte sådan nogle sunset cruises, hvor man sejler ud om aftenen og ser solnedgangen, men vi måtte bruge det om dagen i dagtimerne til at optage. Så det havde vi fået gratis, det vil sige, at vi kunne have lavet en ekstremt velproduceret sørøverfilm optaget i Karibien gratis. Altså billigere, end hvis vi skulle være på en dansk location. Ikke? Og ja. Derfor gik vi jo i gang og sådan noget. Men da vi så begyndte at ringe skuespillere ind, så fordi den har et ret ambitiøst cast, som jeg synes var vigtigt på det tidspunkt, så viste det sig helt umuligt at tage de skuespillere med til Karibien. De kan jo ikke tage fri i 3 uger, sådan nogle mennesker.
Du kan få dem, de fleste af dem spiller jo teater om aftenen, samtidig med, at man laver film. Det vil sige, så skulle vi få dem frem og tilbage hver dag. Det er jo fuldstændig udelukket, at det kunne lade sig gøre. Så det endte med, at vi flyttede det til Malta, hvor det var lidt mere ladsiggørligt, og så endte med, at det blev for dyrt, for det skulle vi betale for, og så endte vi med at optage den ved øreværket. Og det kan man kraftedeme godt se. Der er af en eller anden grund, kan man måske sige, at der ikke er optaget så mange film, jeg ved Ørebugten. Jeg ved præcis hvorfor. Det ser bare ud af helvede til, ikke? Altså, regnvejr i Avid Øre er simpelthen bare ikke det samme som Sjørøverskib i Karibien. Nej. Det gør ondt at se på, ikke? Altså, så skete der det andet uheldige, at midtvejs i produktionen skete der en ulykke, så vores sørøverskib sprang i luften. Vi har bygget sørøverskib til 750.000 kroner, som skal forestille at have ligget på havets bund. Så det var noget, vi byggede simpelthen. Det blev så sprunget i luften af en fejltagelse. Så alt rig og overbygninger og kanoner og alting forsvandt. Og det tog så lang tid at få penge af forsikringsselskabet, at det blev ikke bygget op igen, så vi blev nødt til at filme videre på et skib, der ikke var der. Og at filme sørøverfilm i Avedørebugten er svært, men at filme sørøverskib i Avedørebugten uden et sørøverskib, det er endnu sværere. Og det begrænsede altså også production value noget i den, så noget af det halter, så det selv dengang gjorde virkelig ondt i øjnene at se på, synes jeg. Du kan se, jeg allerede nu sagt meget mere end en dårlig ting. Jeg kan blive bedre. men altså, vi kan også sige nogle positive ting. Esben, ja, vi snakkede lidt om, inden du kom her på Zoom med os, om også målgrupper i forhold til den her film. For jeg kunne godt for eksempel finde på at anbefale den til nogle universitetsstuderende, der drikker sig lidt fulde og ser den. For den har faktisk ret mange sådan sjove replikker, og altså, den har meget af humoren fra nogle af dine andre film. Også bare englene op i himlen, der står og drikker kaffe og ryger og sådan noget. At den har vidt noget satire, og vi snakkede om, at hvor meget af det her har børnene også kunne forstå, fordi du snakkede om, at du, da du så det som barn, at du fattede ikke, hvad der foregik, men du synes, det var meget sjovt. Jeg fattede ikke det meste af det, men jeg synes, at ja, der var de jokes, der var rettet mod børn, dem forstod man jo, og de jokes, der, og selve handlingen er jo stadigvæk skør og sjov, og den der lille blæksprutte, hvordan kan man ikke grine af at se den der, der ligger og siger, i et lille kubel. Hvad var spørgsmålet til Lasse? Det var målgruppen. Det var ja, mere i forhold til målgruppen, om det er noget, I havde overvejet, at den måske, den havde nogle elementer, følte vi måske, der er for voksne, eller i hvert fald i forhold til Far til Fire, eller sådan et eller andet. Altså, jeg tror, der skete det, at producenterne, de troede, at vi lavede en film, der favnede lige så bredt som en Far til Fire-film, bare med et lidt mere farverigt univers. De synes også, at nogle af replikkerne var sjove, så det er helt sikker på, men jeg tror, at de tænkte, en sørøverfilm, det er ligesom Pippi på de syv have, bare opdateret. Det bliver sgu fedt, der får vi børn og bedsteforældre og hele baduljen i biografen i efterårsferien. Det er lige det, vi skal. Og det tror jeg egentlig også, at Filminstituttet havde regnet med. Så da de ligesom, da de så, at det var overhovedet det, eller jeg tænkte jo selvfølgelig også, at jeg gerne ville have alt dem alle sammen i biografen, men jeg tænkte jo også, at jeg ville have, den til at se ud nogenlunde, som den gør nu. Der har nok været et clash imellem, hvad vi havde forestillet os. Og der er jeg jo måske mere erfaren i dag, hvor jeg vil sige, selvfølgelig skal den også have det. Det vil sige, den kan ikke have det pludselig langsomlige tempo, den har nogle steder, eller hvor det egentlig mest bliver for de voksne i for lang tid. Det må det gerne være. Det er det, som Disney er pissegod til at lave i Frost og Shrek og de her film, hvor de egentlig laver noget, der er 100% for voksne. Men det, der sker noget andet samtidig, eller der er en sjov lille snemand nede i hjørnet, eller det varer så kort tid, at børnene ikke begynder at lave noget andet. Og der var mit tempokendskab, eller klippekundskaber, eller hvad fanden man skal kalde det, de var ikke gearet til det, fordi jeg var så meget inde i stoffet. Fordi jeg jo selv havde skrevet det og instrueret det, og forelsket mig i det undervejs, og tænkte, det er sådan her, det skal se ud, pausen skal være der, og sådan noget. Så klipper man det jo bare en til en. Og det der er det fede ved at have en dygtig klipper på, det er, at de går ind og laver det modsat. Og så laver noget, hvor man, når man ser det, tænker, wow, gud, det fungerer godt, det der, mand. Det har jeg slet ikke tænkt på. Og det var den helt klart blevet bedre af. Det skal jeg ikke berette nogen, fordi det er fuldstændig min egen skyld, men det var den blevet bedre af, og mere børnevenlig, tror jeg. Fordi det er jo en børnefilm. Og det kan godt, det er vidunderligt, du siger, at du kender nogen universitetsstuderende, der kan drikke nok til, at de vil gide se den. Det vil jeg elske, de gjorde. Men den er jo produceret til børn, så det er jo også godt, at børnene kan se den. Og den kunne godt være mere børneegnet, end den er, ikke?
Ja. Jamen altså ellers, hvis den ikke havde børneelementer, så kunne jeg også godt se den som en mere voksen film, at den er måske lidt fanget et sted imellem. Så kan man også tale om der er stort nok publikum i Danmark til at se den, hvis det er en ren voksen film, at det er noget andet, hvis det var på engelsk. Det skulle nok svært at finansiere i hvert fald. Ja. men sådan i forhold til film, der måske ikke har klaret sig så godt i sådan forhold til anmeldelser, og så senere har fået en kultstatus, er det noget, du selv dyrker på nogen måde? Har du nogle film, du holder virkelig meget af, som anmelderne bare har skudt ned, eller... Altså, kan man sige, jeg læser meget sjældent anmeldelser på udenlandske film, og det er mest udenlandske film, jeg ser. Så det er ikke sådan så, altså, jeg synes måske, nogle danske film skulle have fået dårligere anmeldelser, end de har fået. Så det er faktisk mere omvendt, tror jeg. Jeg var meget inspireret af en Jim Jarmusch film, der hed Coffee and Cigarettes, som er sådan en kortfilm, som han lavede på Outtakes fra den, der hedder Bound by Law. Der var der en masse Outtakes, eller filmrullestumper, der kørte man jo på 16 mm, Super 16, og det vil sige, der er 10 minutter på sådan en rulle, man havde i kameraet, en filmrulle. Og når der kun er 1,5 minut tilbage, eller 2 minutter tilbage, så kan det ikke betale sig at filme videre med den, for det tager noget tid at skifte kassette på kameraet. Så man går ikke i gang med at lave en scene, hvis du ved, du kun kan filme 1 minut, eller 1,5 minut, eller 2 minutter. Det kan man ikke være bekendt over for skuespillerne. Så tager man og sætter en ny kassette på. Det vil sige, så er der i virkeligheden 2 gode filmminutter der, som alligevel repræsenterer et par 1.000 kroner. Ikke? Det gemte de i en stor kasse. Så hver gang der var stumper tilbage i kameraet, så gemte de det. Så da de var færdige, så havde de faktisk en hel masse stumper. Men de var ikke ret lange, de her stumper. Så de kunne ikke se den film med lange scener, men de kunne finde små scener. Så lavede de en sketch med de samme skuespillere, som hedder Coffee and Cigarettes, hvor de sidder ved et bord og ryger cigaretter og drikker kaffe. Og det fungerer sindssygt fedt. Så det var der, det gik op for mig, hvor skarpt man kan skære replikker. Altså, hvor godt det kan virke med pauser og med replikker. Ikke med at sige de rigtige ting, men med ikke at sige det. Og det var meget, meget inspirerende. Men jeg kan ikke rigtig sige, om den er blevet anmeldt eller ej, men jeg ved i hvert fald, at det er en kult film. Jeg ved ikke, om den nogensinde har været i rigtige biografer. Jeg tror, det var sådan noget, man så i Vesterborg, eller sådan nogle bittesmå biografer. Sikkert også, fordi den ikke var 1,5 time. Men jeg synes, det er mere den anden vej rundt, at det er helt ufatteligt, at den måde anmelder sådan noget Flammen og Citronen og Hvidstensgruppen og sådan noget. De anmelder det, og det bliver anmeldt, synes jeg, ud fra, at man er klar over, at her er der et enormt potentiale til det jyske publikum. De får et kæmpestort publikum, og så kan man lige så godt give filmen en spark i røven også og sige, det er super fedt, det her, går ind og se det. Og det er ikke super fedt, synes jeg. Der er så mange fejl og sjusk forbundet med de film, at det burde man fremhæve. Folk skal da have lov til at gå ind og se det, hvis de vil, men de skal vel også vide, at det er dårligt lavet teknisk, for eksempel, eller sådan noget. Der synes jeg, det er lidt uretfærdigt, at andre film får virkelig på hatten for noget, men de måske har nogle langt bedre intentioner, eller de får bank for at være modige. Altså, det er jo, kan jo sagtens være mislykket, hvis man gør noget, som ingen har gjort før. Nogle gange er der en virkelig god grund til, at folk ikke har gjort det før, fordi det bare ikke virker. Men andre gange, så er det et godt bud, eller også så fører det senere hen til noget, der kommer til at virke. Hvis ikke man prøver noget nyt en gang imellem, så kommer man jo fandme aldrig videre. Og der er det rigtig tit, synes jeg, at man får på hatten af det, eller nu snakker jeg ikke om mig selv nødvendigvis, men anmelder simpelthen ikke kan se det, eller ikke tør se det, fordi der er ikke et særligt stort publikum i det. Men derfor kan det jo godt være virkelig, virkelig godt. Eller en god idé, eller i hvert fald god intention. Ikke? Godt forsøgt. Godt forsøgt, men mislykket udført. Det har jeg aldrig set nogen få point for. Nej, det altså, vi lever også i en verden efterhånden med internet og sådan noget, hvor at der er mindre og mindre sådan grupper, der dyrker deres egen nicher inden for film og sådan noget, og der bliver produceret så meget til streamingtjenester og sådan noget, som er lavet til efter meget, meget specifikke målgrupper. Det er jo nok en anden verden, der findes der nu, end der har gjort på biograffilm. Ja, men så er der sket sådan noget, som det, vi sidder og laver lige nu med jer to, for eksempel, at medier er blevet så meget en del af vores virkelighed og vores hverdag og kommende jobs, så der er enormt mange, der i forskellige sammenhænge studerer medier i alle mulige former. Og derfor er der også kommet rigtig mange, der ved en masse om det. Og der er telefonoptagelser og alt muligt andet. Det er blevet så nemt at lave film i dag.
hvor det for bare 20-30 år siden, det krævede, at man ligesom havde foden indenfor, eller kendt nogen, der havde det, eller havde adgang til et kamera, eller det kostede jo fandme 10.000 kroner at filme 10 minutter film. Ikke? Det gjorde det jo ikke for sjov. Det skulle have det finansieret. Det vil sige, man det var et meget, meget lille fortal, der fik lov til at prøve. I dag har alle jo prøvet at lave en film, masser af gange. Og de fleste, der går på universitetet, har et eller andet bifag i en eller anden form for medie. Det vil sige, at der er kommet enormt mange, der ved noget om det. Og derfor er der også kommet enormt mange små ekspertgrupper. Og folk, der anmelder i alle mulige former for sammenhængen, bliver film jo taget frem og vendt og drejet og vurderet. Så jeg tror, små film og andre sammenhænge af film kommer til på sigt at få en meget større... meget større liv, end det har haft. Altså, indtil nu så har det jo egentlig kun været film på 90 minutter, der har haft en chance for at blive udbredt til hele Danmark. Ikke? Nu er streamingtjenesterne kommet, det vil sige, nu er der pludselig kommet til det her serieformat, som kan være lidt mindre end 90 minutter per gang, og give nogle andre muligheder. Men kortfilm og eksperimentalfilm kommer til, tror jeg, at eksplodere, fordi nogle film kan bare ikke være 90 minutter. Og det medie har jo simpelthen været ikke eksisterende. Der har eksisteret noget, der hedder novellefilm og sådan noget, som var nogen af 40 minutter. Men de har aldrig været vist. De blev fysisk ikke vist nogen steder. Og måske var de for bærkelige eller kvalitetsmæssigt for dårlige til, at de kunne vises på mainstream tv. Og så har en film ikke haft noget liv. Det har den nu. Fordi der er kommet så mange platforme, hvor man kan dele den her slags ting. Og det er interessant, synes jeg. Og det er interessant at snakke med folk, der ligesom jeg beskæftiger sig med det, hvor man får langt bedre modspil, og det er langt mere viden, man har der, end en anden, der har været ansat på Information i 35 år, ikke? Som kan en masse franske film fra 80'erne, men som egentlig ikke ved, hvad der rører sig lige nu. Ja. Ja, altså, og det kan jo være, hvad hedder det, at netop igennem sådan noget som det her, at nogle af de her film, du har lavet, kan få lidt ekstra. Det kan være, at vores lytter, nu ved jeg ikke helt om vores podcast er stor nok til, at alle går ud og køber gamle Jolly Roger DVD'er, men det kan være, der er to, der går ud. Jeg skal passe på med at anbefale det for meget. Det er bedre, de bare tror, den er super fed. Ja. Og så kan vi, så kan vi snakke lidt om, hvad hedder det, så kan vi jo bruge det i stedet til at reklamere for lidt din nye dokumentar. Du snakker om, at du har været ud og optage noget med på en cykel, eller... En, der er ude at løbe. Hvad arbejder du på for tiden? Jamen, jeg laver mange forskellige ting i øjeblikket. Noget af det er jo desværre hemmeligt. Det kan man ikke rigtig snakke om endnu, men den serie, der handler om ildsjæle, det jeg var ude at lave i dag, som er folk, der af forskellige årsager har ligesom beskæftiget sig med noget, de synes er vigtigere end deres eget liv. Som virkelig, virkelig brænder for det, de gør. Og ham, jeg følger i det her portræt, han... har indtil for 3 år siden, der har han indtaget 47 genstande om dagen. Altså 47 genstande om dagen. Og været med i en indvandrerbande. Han er etnisk dansker, men var med dem der alligevel. Og været i spjældet og været op og slås. Og altså haft et fuldstændig forfærdeligt liv. Været udsat for incest og vold i hele sin barndom. Og blevet overfaldet af sin søster og sin mor med baseballbat, og altså virkelig oplevet en grusom, grusom barndom og et grusomt, grusomt liv. Og i dag er han... jeg har aldrig mødt et menneske, der er i så god form. Han løber... Han svømmer et maraton, han løber et maraton, og han cykler et maraton i træk. Det er 42 kilometer hver, altså ud i et stræk. Han løber 400 kilometer, altså i sand. Hvor andre mennesker, når de har løbet et maraton løb på 42 km, så er de trætte. Han løber 400 km. Han kravlede 4 km op af et ræb i lørdags. 4 km op af et ræb, ikke? Det er sindssygt. Alt, hvad han gør, der donerer han alt overskud, alle penge. Grunden til, at han gør det, er, fordi han donerer penge til børn, der har det skidt, eller børn, der er på hospital. Han bruger sin indre smerte, og det, at det gør selvfølgelig ondt at løbe 400 km eller kravle 400 km op ad et ræb, men han har oplevet så meget ondt, at den forløsning, det giver ham at gøre det her med et godt forsæt, det gør, at han kan gennemføre det. Altså, du og jeg vil aldrig kunne gøre det, selvom vi var i god form for det. Man kan fysisk ikke gøre det, fordi det er så vemmeligt, at det gør så ondt, men han er så vant til at tage imod smerte. Ikke? Sådan en fyr, som har vendt sit liv til at gøre noget godt for andre, dem er der sgu ikke særlig mange af. Jeg synes, han er en interessant person, og så er han enormt velformuleret, på trods af, hvad han har været igennem. Han er et virkelig dejligt menneske. Så ham laver jeg et portræt af lige nu.
Det lyder ret spændende. Er det, kan du afsløre noget om, hvornår det udkommer? Nej, det må jeg ikke. Typisk. Nej. Helt i orden. Ja, men så laver jeg jo de her DR-ting, som der har lige været en i december om de vildeste dykkere, og det er altså ikke paddy-dykkere, vi snakker om her, det er dykker, der dykker ned på de dybeste havdybder, eller springer bomber af under vandet, fordi de er kommet i fiskenet, eller jeg følger en kok, som har været, han overlever 3 dage på et sunket skib på havbunden, og der er sådan, det er spændende ting, og der kommer en her i april, tror jeg, den udkommer, og på DR også om bodyguards, hvor jeg har fået lov til at følge livvagter. Rigtige bodyguards, altså. Og der følger jeg en pige, dansk pige, som tager en bodyguarduddannelse i Sverige, fordi det er det eneste sted i Europa, tror jeg, hvor du kan, så det, man skyder med skarpt, og så må lære at skyde folk. Og det er jo meget praktisk, hvis man skal være bodyguard. Så følger jeg hende, og hun er også sådan en ildsjæl, fuldstændig målrettet pige, der har været en tur i Afghanistan som soldat, og nu er hun så kommet hjem og færdiguddannet sig som stuntmand i Norge, og så som bodyguard. Og hun er en lille spinkel, sød, som smuk pige, du vil overhovedet ikke drømme om, at hun kan altså lægge dig ned med taekwondo-spark og drikke dig med en kuglepind og skyde dig i hovedet på en gang. Hun er interessant også. Så det er sjovt at følge hende, og så er det jo en spændende verden at kigge ind i det her, for livvagt, jeg elsker sådan noget, hvor man drømmer ikke om, det findes, men når man kommer tæt på det, så er det meget mere interessant, end man tror. Der er masser af fif, og hun tænker, nej, selvfølgelig, det er sådan, det er derfor, de gør det, der de gør, ikke? Men vi kender ikke den verden, så noget, det er spændende. Det lyder som nogle spændende programmer, noget, der er værd at se, og noget, der er helt sikkert også er værd at lave. Ja, det er i hvert fald noget, man er nysgerrig på, imens man gør det, og det er altid sjovt, ikke? Har du nogle afsluttende kommentarer om enten Jolly Roger eller Den Ensomme Rejse? Altså sidste rejse? Jeg synes, at folk skal forestille sig, at de er meget bedre, end de havde troet, men lad være med at se dem. Ja, fair. Ja. det var en stor fornøjelse at have dig med, Lasse. Jo, lige måde, det var hyggeligt. Og tak, fordi du ville det. Og til vores lyttere, så... hvis det er første afsnit, du lader med, så husk at følge os på Spotify og på Facebook, og hvis du nød afsnittet, så del endelig og skriv ind, hvis I har nogle andre forslag til nogle film.